God aften til 18 nyhederne. Mit navn er Svend Eriksen. Vi starter med investiturstriden mellem paven og kejseren. Og som I ved, så er paven utrolig oprevet. Vi har et udklip fra pavens konference i Rom, hvor han viser dette. Han læser nogle af de mange Dictatavus Papae diktater op, men jeg vil starte med at læse 3 af dem op her. Den første er, at den romerske katolske kirke er grundlagt af Gud alene. Den anden er, at kun hans navn skal siges i kirkerne. Og den sidste er, at det kun kan tillades ham at afsætte kejserne. Vi fortsætter ud til konferencen i Rom, ud til Bulla Herkelsen, hvor hun står og snakker med paven. Her er det pave Gregor, den 7., der taler. Den romerske kirke er grundlagt af Gud, og Gud alene. Og så er det mig, der selv bestemmer, hvilke ærkebiskopper der skal afsættes, og hvem der skal indsættes. Og det er kun mig. Mig. Og så skal alle fyrste kysse mine fødder, for det er noget, jeg bestemmer. Og så kan jeg kun mig, der kan udløse undersåtter for troskab til gudelige mænd. Og sådan er det bare. Velkommen tilbage. Kejseren er forarget på grund af de diktatoriske budskaber, som paven har udsendt fra den seneste konference. Han er også forarget over, at paven siger, at han er mægtigere end kejseren. Vi stiller igen om til Bulla Herkelsen, som lige nu interviewer selve kejseren Henrik den 4. fra Tyskland. Her står jeg sammen med kejser Henrik den 4. Og Henrik, hvordan er dit forhold til paven lige for tiden? Ja, jeg har støttet paven før i tiden, men eftersom den falske munk forsøger at erstatte mig, så kan han godt glemme alt om min støtte. Okay, og Henrik, hvad går din rolle i det her udspil egentlig ud på? Altså, er du meget sur på paven, eller er det bare sådan en lille, ja, hvad kan man sige, en lille uoverensstemmelse mellem jer to? Jeg er meget sur på paven. Ja, og han kan du sige her til sidst, en lille motto eller en lille phrase? Frygt Gud, ære kongen. Vise ord for Henrik. Tilbage til studiet. Velkommen tilbage. I denne konflikt mellem paven og kejseren er der mange uenigheder om, hvem man skal holde med. Bulla Herkelsen har mødt en tilfældig bonde på gaden i Kalundborg, og hun spørger ind til hans meninger om denne konflikt. Bulla Herkelsen. Jeg står her sammen med Halfdan Gustafsson fra Kalundborg. Og Halfdan, hvem holder du med i den her evige kamp mellem kejseren og paven? Jeg holder med paven. Og hvorfor gør du det, Halfdan? Det er fordi jeg er kristen. Halfdan er altså kristen, og han holder med paven. Halfdan, hvad synes du egentlig om pavens holdninger generelt til folket? Meget bedre end kongens. Fordi Kejserens? Ja. Fordi at kejseren, der skal man betale 10. Og når jeg betaler 10, så har jeg ikke råd til at forsørge min ko. Nej, og koen er jo meget vigtig som bonde, ikke sandt? Jo, det er der jeg får min mad fra. Det var så lidt fra folkene her i Kalundborg. Bulla Herkelsen, Kalundborg. Det var alt for i aften. Ha' det rigtig dejligt.